Ved første gang tilsat strøm og vand tilslutning vil der kunne ses den røde lampe, som blinker. Det betyder, at der bliver påfyldt vand inde i maskinen, og efterfølgende bliver den varmet op. Nu kan vi se, at den her knap den lyser gul. Det betyder, at den varmer vandet op. Når vandet har nået den ønskede temperatur, så er den ved at være der. Kan vi se, at den lyser grøn her. Det betyder, at den er klar til brug. Og nu kan vi vælge det, der hedder P1, program 1, P2, program 2, P3, program 3, P4, program 4. Og så har vi det, der hedder Drain. Det betyder, at vi kan få vandet til at komme ud af afløbet, hvis man har en tømning efter en endt arbejdsdag. Og hvis vi vælger program 1, som er P1 her, så trykker vi på den grønne en gang, og så er den klar. Og så kan vi starte maskinen her til program 1. For tømning af vand i maskinen, der sidder der en dæksel her. Den løfter man op, og så tager man proppen ud. Når man har taget proppen ud her, deler man den her, og så lukker man den her. Og så vælger man det, der hedder. Det er den sidste her. Og så trykker man start. Nu tømmer den vandet her. Tak for I så med.